Den er 2 minutter i. Er der nogen, der har meldt afbud til invitationen? For fanden. Nej da, Sofie. Fødselsdagen starter til tiden, ligesom den plejer. Jeg er der straks. Så, skat. Det med borddækningen, det skal du da ikke tænke på. Kom, sæt dig her for bordenden. Så henter jeg colaen. Her, skat. Her er den, din yndlingscola. Så. Ja. Så sætter jeg mig her på Christines plads. Du hedder altså Camilla, far. Nå ja, Camilla. Det er også rigtigt. Jamen, så skåler du med Camilla. Tillykke med fødselsdagen, Sofie. Nu er jeg så Mille. Hun har glædet sig til at komme i dag, det ved jeg. Hvor er det hyggeligt, vores forældre, de kender hinanden fra folkeskolen. Hvem har du ellers inviteret? Hende den rødhåret. Hvad er det nu, hun hedder? Hun hedder Stine, far. Stine, ja. Det er også rigtigt. Hende kan jeg godt huske. Hun skåler også med dig, Sofie. Far, jeg tror altså Stine bedst kan lide cola. Og Maja! Hun er også kommet for at fejre dig. Hun glemmer aldrig dengang, vi tre var nede på stadion. Det glemmer du vist heller aldrig, Sofie. Nej, far. Det glemmer jeg ikke. Det har en god dag. Skål, Sofie! Synge skal vi. Jeg henter lige sangbogen. Nej, far. Det behøver jeg ikke. Skal vi ikke bare tage den der med instrumenterne, Sofie? Hvad for nogen vælger du? Det ved jeg ikke, far. Det skal i hvert fald være trommer. Og Maja. Maja, hun vil vælge guitar. Er det ikke rigtigt? Hendes storebror spiller der sådan en, ikke? Nej, far. Han spiller violin. Violin? Ja. Vi tager nu guitar alligevel, ikke Sofie? Og så skal vi råbe hurra. Vi skal lige smøre stemmen. Så giv din egen far cola, skat. Kom så, skat. Så synger vi. 1, 2, 3. Sofie er fødselsdag, der hun jo er i dag. Sofie er fødselsdag, der hun jo i dag. Og hør nu her, hvordan vi alle trommevild. Og hør nu her, hvordan vi trommevild. Trom, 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 trom. 1, 2, 3. Sofie er fødselsdag, der har hun jo er i dag. Sofie er fødselsdag, der har hun jo i dag. Og hør nu her, hvordan vi alle trommevild. Og hør nu her, hvordan vi trommevild. Trom, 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 trom. For fanden.
Jeg bliver godt nok træt af at have hovedet sådan nedad, Sofie. Jeg tror, jeg må file lidt inden kagen. Det vil jeg have godt af. Ja, nu skal jeg hjælpe dig, Frank. Ja.